Hej, jeg hedder Mette Lyk, og jeg er professionel portrætfotograf. Det er verdens bedste job, jeg har. Jeg har fotograferet hele min barndom rigtig meget. Og da jeg så fik muligheden for at blive fotograf, så var ligesom alting bare faldt i hak. Og det lige var præcis lige det, jeg skulle foretage mig. Og med tiden er det kun blevet meget mere spændende med de udfordringer, vi får som fotografer, og med det, vi kan. Så vi kan lave endnu mere spændende billeder til folk, til deres hjem. Jeg kan godt lide at råde folk til, hvad de skal. Fordi ofte, når de kommer i min forretning, så har de ikke nogen idé om, hvad deres... Altså, de skal bare have et billede, og jamen, hvad skal det billede? Det ved de ikke. Så jeg kan godt lide at ligesom forklare dem, hvad de skal med deres billeder. Altså, hvor skal de hænge henne? Hvor stort skal det være? Hvad skal det passe ind i? Hvordan ser deres stue ud? Så når vi laver et motiv, som virkelig ser rigtig godt ud, eller flere motiver gerne, hvor man får nogle forskellige udtryk, som kommer til at virke rigtig spændende. Ikke kun for familien, men også for venner, der kommer på besøg. Jeg synes jo helt klart, at hvor man tager billeder som portrætfotograf, så skal de op og hænge på væggen. Og så er det rigtig godt at have forberedt mine kunder, inden de kommer. Så jeg beder dem om at sende et billede af deres stue, hvis de har mulighed for det. Eller der, hvor de gerne vil have billeder hængende. Og så kommer jeg med forslag om, hvad de skal gøre med billederne. Altså, hvad skal de tage på til høje? Skal vi lave det indendørs, udendørs, sort-hvid farve? Og skal vi måske lave en collage med flere billeder, eller er det bare et stort, og for stort skal det være også? For jeg synes ofte, folk de får lavet et billede, og så kommer de hjem, og så er billedet alt for lille, eller alt for stort. Sjældent alt for stort, men for det meste alt for lille til væggen. Og så er det lidt spild af penge, synes jeg. Jeg fotograferer rigtig mange børnefamilier, og det synes jeg er rigtig sjovt. Jeg kan godt lide at få børnene til at grine. Nogle børn er selvfølgelig nemmere at få til at grine end andre. Men det er så min udfordring. De fleste mennesker de får lavet et klassisk studieportræt. Men jeg er begyndt at lave noget nyt, hvor vi går udendørs og fotograferer en familie for eksempel. Af flere årsager. Få nogle mere afslappede billeder. Her kan man få lavet sådan nogle billeder, hvor folk de griner og de leger. Så det ikke er de der typiske billeder, hvor folk de kigger i kameraet. Men også nogle, hvor man ligesom har kontakten mellem far, datter, mor, søn, eller at man ligesom får noget andet med på billederne, altså noget stemning, som er svært at lave i studiet. Så det bliver mere naturligt. Og så kan man ligesom vælge at sige, jamen det her det er det sted, hvor vi plejer at gå tur, eller vi er bymennesker, så vi skal på café, og så er det omkring en café eller nogle gader, man bruger. Så på den måde kan man lave nogle lidt anderledes og mere stemningsfyldte billeder, end man egentlig rigtig kan lave i studiet. Så fik I et indblik i min verden. Tak fordi I kiggede med.